Fitness.dk har i forvejen en app. Den idé har vi ligesom valgt at bygge videre på, så vi ligesom kunne skabe en konkurrencemæssig fordel. Den her app, den skulle kunne udbyde en kostplan efter personlige mål. Den skulle kunne udbyde en træningsplanlægning, holdbooking, ligesom der i forvejen er, events og konkurrencer, hvor man for eksempel kan tilmelde sig events som for eksempel Væstkystløbet. En profil med mulighed for kontakt til dine venner, med måske en connection til Facebook, ligesom man ser på for eksempel Endomondo. Der skal kunne være en abonnementsoversigt, hvor du ligesom kan betale dit abonnement eller ændre de ting, du nu synes ikke er helt rigtigt. Der skal være en oversigt over åbningstider og et kort med forskellige centre rundt omkring i landet. At appen vil medfølge i de 3 dyreste abonnementer, Anytime, Anytime Premium og Anytime Diamond, hvor at den i Raw og Raw All, Midday og Midday Plus vil medfølge ved tilkøb lagt oven i dit månedlige abonnement. Har en masse konkurrencemæssige fordele i og med, at den vil virke informerende, den vil virke guidende og hjælpende over for medlemmer af Fitness.dk, da den også har alle de fordele, som brugerne har separate på flere forskellige apps, samlet på denne ene Fitness.dk app.